Vi ved, at uddannelse er en vigtig faktor for et godt liv. På længere sigt er uddannelse det bedste værktøj til at bekæmpe fattigdom med. Visionen for skoleprojektet er: gennem en god uddannelse ønsker vi at give skolebørn i Rumænien en god begyndelse til et bedre liv. Mål for skoleprojektet. Vi ønsker at give rumænske skolebørn tøj og sko, skolebøger og de materialer, de ellers har brug for vedrørende deres skolegang. Vi ønsker at give børnene en kompetencegivende uddannelse, der gør dem i stand til enten at tage en videregående uddannelse eller at få et godt arbejde. Vi ønsker at give det enkelte barn et værktøj, der giver dem mulighed for at bryde ud af familiens fattigdomsmønster. Vi ønsker at støtte barnets familie både åndeligt, økonomisk og socialt, således at hjælpen ikke alene bliver til skolebarnet, men også til resten af familien. Vi er i Verșești, det er familien Țuțaru. Og det er to rekke sødepiger i skolebarnsprojektet. Elena og Alexander og deres to brødre mistede deres far ved en trafikulykke for cirka 3 år siden. Det har efterladt familien uden en forsørger. Deres mor er nu alene med 4 børn. Ved at udnytte alt i haven og spare på simpelthen alt, så får de det til at hænge sammen dag for dag. Deres mor er både flittig og omsorgsfuld. Cuvântul său, inima mea străpus, fiu sunt prin grația sa. Lăudați-l pe Domnul, lăudați cu putere pe cel ce viață mi-a dat. Știm că într-o zi harul va fi